Goddag, jeg hedder Jesper Simonsen. Jeg kommer fra informatik, og jeg skal holde kursus i brugerdrevet design. Og det skal jeg sammen med Simon Heilesen. Simon kommer fra kommunikation. Mange tak. Kurset er et specialiseringskursus i informatik og kommunikation, og det betyder, at hvis du læser det her kursus, så får du nogle bestemte specielle kompetencer i at læse bachelor- og kandidatuddannelse, hvor du kombinerer informatik og kommunikation. Kurset skal give dig både en teoretisk, en metodisk og en praktisk kompetence. Den praktiske kompetence får du ved at lave en såkaldt IT-forundersøgelse. I kurset bliver alle deltagerne delt ind i grupper, og hver gruppe skal lave en IT-forundersøgelse gennem hele kurset. Dermed er projektet også projektunderstøttende, fordi den empiri, du får ud af at lave en IT-forundersøgelse, den kan du bruge som empiri til et projekt, som du laver i samme semester, hvis du har lyst til det. Den pædagogiske tilgang i kurset forsøger at koble både det, at du skal lære noget om teori og metode, og det, du skal have erfaringer fra praksis. Så du skal lære om teori og metode for at kende til feltet, og du skal have erfaringer fra praksis for at kunne anvende den teori og metode i praksis, og også for at få praksiserfaring, som du kan bruge til at reflektere over teori og metode. Den teoretiske del, det bliver meget traditionelt ved gennemgange ved hjælp af forelæsninger og litteraturgennemgange. Vi vil gennemgå en række bestemte faglige områder. Et af dem hedder PD, Participatory Design, eller det man på dansk ville kalde for brugerdrevet innovation. Et andet område hedder CSCW, Computer Supported Cooperative Work. Det handler om, hvordan man bruger IT til at støtte samarbejde. Så er der et område, der hedder CSCL, Computer Supported Collaborative Learning. Det handler om, hvordan man bruger IT til at støtte læringsprocesser mellem mange mennesker. Der er et, der hedder HCI, Human Computer Interaction. Det handler om, hvordan man designer brugergrænseflader og designer interaktionen mellem brugeren og IT-systemerne. Endelig er der et område, der hedder KM, Knowledge Management, og det handler om, hvordan man laver vidensdeling støttet af IT-systemer mellem forskellige mennesker. Når der er alle de her sjove forkortelser, og jeg læser dem op på engelsk, så er det fordi hvert af de her områder faktisk åbner for store forskningsfelter inden for hver især, hvor der findes masser af bøger og masser af artikler, der skriver om det. Vi vil i kurset kun introducere til dem, så vi vil for hver af de her områder introducere ved at vælge nogle udvalgte artikler, som vi præsenterer for jer. Og så er det så meningen, at igennem præsentationen af de områder, måske senere i jeres studie, kan finde ud af, hvilke nogle I gerne vil specialisere jer inde i. Selve IT-forundersøgelsen, som jeg nævnte før, det foregår ved, at I selv i jeres grupper finder, vælger, tager kontakt til og etablerer et samarbejde med en virksomhed, med en forening, med en organisation, i det hele taget et sted uden for RUC, hvor der findes en gruppe mennesker, som kommunikerer sammen. Meningen med IT-forundersøgelsen er, at I skal lave en analyse af dels, hvordan de kommunikerer, hvordan de koordinerer, hvordan de vidensdeler, og hvordan de kunne gøre det anderledes og måske bedre, hvis de fik støtte af IT-medier til sådan noget. Når I har lavet analysen, så skal I efterfølgende designe IT-teknologier, som I tror kan støtte dem i deres kommunikation, vidensdeling og koordination. Hvordan gør I så det? Jo, det prøver jeg at vise her, allernederst på figuren her. I starten af kurset, der vil I lære om en metode til forundersøgelse, som deler et forløb ind i 4 faser. I vil starte med at blive undervist i den første fase, som handler om, hvordan etablerer man et projekt i samarbejde med en virksomhed omkring en IT-forundersøgelse. Når I har lært det, så går I bagefter ud og gør det. Og mens I gør det, så vil I på kurset lære om, når man har etableret projektet, hvad gør man så bagefter? Det sker i fase 2. Når I så har lært om fase 2, så går I efterfølgende ud og gør det, og så fremdeles. Når I er cirka midtvejs hen i kurset, så er I godt i gang med jeres IT-forundersøgelser, og I har allerede fået jeres første praksiserfaringer. Så går vi i gang med at tage forskningsartikler frem og præsentere dem fra hvert af de her områder. Og de forskningsartikler kan I så diskutere og relatere blandt andet på baggrund af de praksiserfaringer, I allerede på det tidspunkt har fået. Kurset slutter med, at I laver en rapport over jeres IT-forundersøgelse, som I leverer til den virksomhed, I har fået valgt ud. Tak fordi du lyttede med.